Nå Julius, hvad er så det næste dyr, du vil fortælle om? Det næste dyr, det er om elgen. Faktisk om elge i byen, for elge er et nyt dyr, som går rundt i byen. Der er ikke mange af dem, men der er nogle få, der går ud på gaden. Elge har et instinkt at blive aggressiv. Det kan være meget farligt for byboerne, der går på gaderne. Og jeg har faktisk fundet sådan en hjemmeside her. Den kan jeg lige læse op. Og der står, sulten elg tog på shoppetur. En sulten elg tog torsdag en spaceretur i et indkøbscenter i den kanadiske by Smithers. Vidner så folk kaste mad til elgen uden for indkøbscenteret, men på et tidspunkt fulgte det sultne dyr efter de handlede ind igennem de elektriske døre til shoppingcenteret. Her gik den på rov i en grøn afdeling, indtil det lykkedes en medarbejder at lokke den ud af butikken med et æble. Elgen har i den seneste tid været et problem for lokalsamfundet, da den har vandret rundt i gaderne og virket aggressivt til at... I kan se et billede af den her elg, der simpelthen lige er på shoppetur her. Så jeg vil lige tage den her. Se lige den her elg. Wow. Det er der går vi på shoppetur. Og det var så det andet interview om elge i byen.